Jeg hedder Kasper Becker. Jeg kommer fra Bravida Vesthimmerland. Jeg har opereret 3 gange i venstre knæ, og det har jo givet mig lidt udfordring i forbindelse med mit arbejde. Men efter jeg har fået knævognen, så gør det, at når jeg kommer hjem fra arbejde, så kan jeg faktisk stadig bruge mine ben og min ryg, fordi den støtter hele underbenet og ikke kun lige på knæet. Vi startede med at så købe en som prøve for at finde ud af, jamen, er det her overhovedet noget? Og da jeg havde et par arbejdskollegaer, som har prøvet et par gange og ligesom sagde, med hvad, sådan en vil jeg også meget gerne have. Jamen, så købte vi jo så en til ham. Så var der et par arbejdskollegaer mere, der prøvede, og så fik de også en. Så nu har vi 3 i alt. Vi plejer normalvis at bruge til, når vi er ude og lave fjernvarmemålere, hvor det hele det foregår inde i et presser højskab. Vi sidder rigtig meget på knæerne, fordi det hele det kommer gerne nedfra og er nede ved jorden. Vi bruger dem også meget, når vi skal sætte mange radiatorer op, hvor vi så kan køre fra side til side på selve radiatoren. Og den er rigtig mobil, og den er også rigtig rar, når vi sidder foran de her teknikskaber, at du lige kan dreje rundt på hjulene, hvis det er, du lige skal nå noget, der ligger over bag ved dig. Så den er også rigtig fin, når du får en pakke sammen, så får den sat ind i bilen, fordi så fylder den ingenting. Og der er lige, du tager fat i håndtaget, og så går du ind med den sammen med din værktøjskasse. Altså jeg anbefaler den hver gang jeg kommer rundt. Blandt andet vil jeg anbefale den til en gulvlægger, som var i gang med at så lægge lim ud, hvor han lånte min knævogn for at se, om han kunne bruge den. Og han blev i hvert fald rigtig glad for den.